Okay, we have some decisions to take. The big decision we have to take is to talk about Kaunic, where Kaunic he came back and said that he can't get this club to pay anything he wants to play for. He's probably already just waiting for us to get soft. And at the same time, we have Bonnesen on his way down here, more or less, to sign. So at the end of the day, how do we want to proceed? If you ask about my opinion, I think he's ready to let it go. If we don't get soft, and do we need a lot, or do we, or don't we? It's a discussion we have to have here. So let me hear opinions, coaches. Let us hear. Højer. Do we release any money for other players if we release him, or is it still outside the budget? If Kaunic is going out, then we have Bonnesen in for his salary. I think we should release him. I think we should release him too. But we have to wait until the closing hours. We don't have to pay him any. No, no. That's a big salary issue, of course. And are we also losing good player? I agree too. I think we should wait as long as possible today. But I'm a fan of Kaunic of what he's been between the last 6 months, but if he is so bad, if the situation is so bad at home, maybe it will affect his play. Men jeg tror, at du fanger Larsen på noget, han ikke er god til. Du er bare kommet. Altså sådan en lille. This is the one, right? Det var jo også lidt prioritet her at kigge på min ben, ikke? Men nu opstår situationen, at vi både har fået angriber, og vi har fået venstre bak, og vi er på plads, og så måske ser det ud til os stopper. Så nu er det jo fire prioriteter. Mathias Jakobsen. Over en sæson, der går han i stykker. Ja. Lige nu har vi ikke så meget. Han vil være god på den der. Ja. Det kunne og Janus Krasgaard blev god som mål. Ja. Jeg synes, det ville være godt for Niklas. Det er også en god historie. Han er lokal, og det er Niklas' bror. Jeg tror, han gør det godt for Niklas. Mm. Det er så igen. Vi er plus endnu mere. Og han kan dække flere positioner. Og der er noget salgspotential i ham også. Ja. Det er jo dig, der skal prøve at finde ud af, om det kan lade sig gøre. Lad os gå ind og tage det i fællesskab nu. Okay, guys, we will speak about it here, and I get back to you, okay? Thank you. Vi skal prøve at lukke Mathias på de penge, vi har. Men hvem starter så med dem? Fordi Sergio, okay, let's continue. Yeah, take it in English. Who are you speaking to, Sergio? Emil, I'm gonna call him now. Yeah, but don't you think we should, because I know Christian Larsen also called me yesterday. So don't you think I should call him directly? Let me just... A loan deal until the summer and then a new contract from Can I just warn Emil that you'll speak directly to Vinicius? Yeah, but this is, let's agree what he says to Emil, because Emil Lung, he says... Well, what is Emil saying? He was asking me if we were still interested. What's the situation? But we are interested, okay. But we just can't pay it, so... Han har sgu brugt penge i den her Larsen. Ja, det er godt, at han gerne vil have lidt ind. Det er godt, at lige han vil have noget den her. Ja. Bare sige, vi har... Jeg kender mig godt til hende. Ja, det skal være lidt krænder. Okay, men jeg troede, at jeg var travlt. Hvad siger jeg, at gøre min chef til det? Det er jo 0, for det går op i 0. Så der er vi cool om. Hej Christian, det er Per igen. Det var bare lige for at sige, at jeg snakkede med Emil, og Emil sagde, at han var helt afklaret omkring, at han skulle blive der. Er det det samme? Er det den samme fornemmelse, du har det hele, eller? Ja, altså vi kan ikke gøre mere ved det nu. Så, vi lukker den. Det er godt, hej. Hej. Det var ærgerligt. Og så har vi lige lille lort. Goddag, mand. Har det gældt, Marke? Ja, det var fint. Nå, det var godt. Hvor er dig? Ja, det er fint. Helt vildt. Tony! Hvad med forbindmaskinen? Hej. Hej. Velkommen. Push.
towards the dynamometer for the quads. Okay, we'll check both of them. And then we'll go through the hamstrings, adductors, inside and outside rotation. Okay? Det er langsigtet det her, så når man laver en fejl, så bygger man bare hinanden op igen. Altså, ikke også, og man må godt lave fejl, og man skal bare helst ikke blive ved med at gentage dem. Men det vigtige her, det er, at det er ikke sådan, vi arbejder. Vi arbejder langsigtet med dig, og vi bygger det op, og vi forventer, at du tager noget ansvar ned i det omklædningsrum dernede. Ja. Kan jeg lade dig til at smide uret? Ja, selvfølgelig. Og vi har noget til vores hjemmeside osv. Herfra navne. Jamen, jeg glæder mig utrolig meget. Glæder mig til at komme i gang. Og du kommer jo til, efter at have været anfører i Fremad Amager den seneste tid, til et hold, som er meget ungt. Det tror jeg også godt, du ved. Hvad tænker du om den rolle, du skal ind og have på det her hold? Jo, det er klart, jeg har fået jeg har fået ansvar i en forholdsvis tidlig alder. Så det er klart, jeg vil kunne måske bidrage med lidt der. Velkommen til. Jo, tak. Vi er super glade for det her. Du ved selv, hvor lang tid vi har... Vi arbejder på den her aftale, ikke? Hvor længe er det? Mange lang tid. Ja, det er fandme lang tid. Giv ham en hånd, guys! Ny nummer 4. Magne? Vil du lave fotokopier den og scanne den til Kasper? Skal vi godkende ind i klub office? Tak. Super. Ses. Tak for nu. Tak, det er også. Ses, mand. Kom godt hjem. Han sagde også hej til dig. Thank you very much. Thank you, guys. See you tomorrow. Okay. Tak. See you, Sharon. Nå, guys, sådan nu. Jeg har lige sagt med Emil. Det er verdensklasse. Så mangler du kun at uploade nu kontrakten? Den er sendt. Ja, og jeg har sendt anmodning. Og de har godkendt nu, siger han. Fint. Så er vi hjemme. Ja. Kan du se, om den er godkendt? Certifikatet? Ja. Yes, det er den. Det er den. Tak. Så er Mathias hjemme, gutter. Tak for det. Jo. Er han gået i seng, eller kan vores pressemand nu snakke med ham? Christian spørger her, hvornår du gerne vil melde ud. Der går noget nu. Kan du ikke skrive til Christian, når vi har styrket? Jo, Christian er på vej i seng, jo. Ja. Altså, det er jo en voksen mand. Halv lidt. Er det okay? Jeg er ikke på vej i seng. Jeg er sgu på vej ned i baren. Der er ingen, der tror på, at du er på vej. Alle siger, du er på vej i baren. Hey! Hvis vi lige bruger 2 minutter. Og evaluere dagen. Det har været godt herinde i dag i år. Altså meget bedre. Meget mere ro på. Tak til alle. Stor indsats. Det er 2 spillere fra vores liste, vi ender med at tage. Ja. Det synes jeg også er et godt tegn. Jeg er enig.